Danmarks sejeste og mest udfordrede spejder. Solaris 2014 startede i maj måned med en nominering af Adventure Spejder Ligaen. Vi er nomineret til en pris for årets outdoor arrangement. Vi vandt den også. Siden så tog det stor fart med aflysning af løbet og en kinesisk tøjfabrikant, der gerne vil hjælpe os med at lave lidt event herovre. Og det der med at lyve og løgne og snyd, det har været en ret central del af årets tema, som har været kopivarernes konsekvenser. Det har konsekvenser, når der produceres og købes kopivarer rundt i verden. Så vores budskab til jer i år er klart. I kan godt forandre verden. For I har handlekraft, og I har omstillingsparathed. Det har I dokumenteret den her weekend. At I har taget stilling til kopivarer og kopivareproduktion, det er meget, meget originalt. I er originale, selvstændige unge, som tager stilling og ægte ansvar for det samfund, som I medskaber af. Tak for det. Men nu skal vi til det, som hele Solaris-løbet jo handler om. Ikke blot samfundsansvar, men også en konkurrence. På en tæt, men dog god og solid førsteplads med 713 point i kategorien 18+, vinder på Solaris 2014 KK1436. Vil I sammen med mig udbringe et tiggerligger for de her tre suveræne hold? Tiggerligger, tiggerligger, tjau, tjau, tjau! Bummerligger, bummerligger, bar, bar, bar! Tiggerligger, bummerligger, tidspunkt, hvad er det, jeg skal til mig her? Bar, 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 bar! 14-17 kategorien. Altså de yngste deltagere. De har ben i næsen. Det har I alle sammen, fordi I står her i dag. Men dem, som lige har gjort det marginalt bedre, svedt en ekstra dråbe og givet en ekstra tand, med den nette pointsum af 555 point på en førsteplads, patruljen Lotte. Lad os hylde de yngste vindere her med et ordentligt tiggerligger, så de kan høre det til Banegårdspladsen. Tiggerligger, tiggerligger, tjau, tjau, tjau! Bummerligger, bummerligger, bau, bau, bau! Tiggerligger, bummerligger, tidspunkt, pas til danske spejder, bau, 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 bau! Tillykke med det. Sidste år, der stod jeg på en anden talerstol af paller med hånden på hovedet. Det er ikke gået mange næse forbi her bag mig, men i år, der kan jeg med sandhed sige, at jeg med hånden på hjertet mener, at bag mig står Danmarks sejeste team. De har knoklet i et halvt år for at arrangere det her løb for jer. De har knoklet afsindigt den sidste måned for at få brækkerne til at gå op. De her mennesker, de fortjener om nogen et kæmpestort bravo, og jeg går ud og giver det mere rettet mod de her mennesker. BRA siger bra, BU siger bro, siger bra, siger bro, siger bravo! Tak!